Jeg har fundet et låg, som passer til et glas. Her i eftermiddags eller sent på eftermiddagen, da jeg langt om længe kom hjem, efter jeg har afleveret min nye bil ved mekanikeren, så var jeg lige ude og gå en tur med Tilly i haven. Og Tilly, det er så vores hund. Og så stak jeg lige hovedet hen i værkstedet, som jeg plejer at gøre. Og så kom jeg lige til at se, at jeg havde sådan en her til at stå på bordet. Og det er sådan et glas fra sådan noget tomatpuré, sjov, som man får i de der æsker, hvis man køber sådan en færdig pizzabund. Og den stod jeg så lige og legede lidt med sammen med noget andet. Og så blev jeg meget træt af, at jeg for 14 dage siden sådan cirka smed alle mine låg væk til alle mine glas, fordi jeg vil have en hel samling af sådan nogle glas, fordi jeg smed alle lågen i min jernspand og tog hele skidtet med på genbrugspladsen. Og glemte selvfølgelig at tage papkassen med alle glassen i. Men jeg var så heldig, at i min gemmer et eller andet sted, der havde jeg så et andet glas til at stå. Så nu fandt jeg en her. Og den har faktisk en fin rød farve, den her. Og der er næsten ingen skrammer på den. Det er det, der er det sjoveste ved det her. Og det er altså så heldig, den passer her på. Og hvad er det så sjovt i det her? Jo, nemlig det, som jeg pillede med i går. Fordi at der rodede jeg lidt med bunden af den her gamle lavalampe, selv hvis jeg kunne holde med at sidde på ledningen her. Og så stod jeg så og legede med det her glas samtidig med. Og det jeg så meget hurtigt fandt ud af med det her glas, det var at den passer meget fint hernede i. Jeg kan dog ikke gøre den fast. Men det sker så det, når man så tænder lampen her, eller pæren her, så har man jo faktisk noget, der ligner lidt en lampe. Og det, der så videre skal ske nu her, det er, at jeg prøver lige at slukke den igen, fordi at jeg vil prøve at se, om jeg kan polere det her aluminium herinde i, så det bliver mere blankt, uden at få ydersiden her til at se trist ud. Måske skal jeg have noget tape omkring den eller et eller andet, når jeg gør det. Og så er fiffigt jo så, at jeg vil så prøve at få den her til at sidde sådan her. Og så sætte låg på her for oven her. Dyt. Og så her på toppen, der skal jeg lave sådan en lille dims. Og den der lille dims, som jeg skal lave, der skal sidde her på toppen, den skal så være rund. Og der tror jeg, at jeg vil til at skal have gang i drejebænken, når jeg skal lave den. Fordi at jeg tror ikke på, at jeg har et kopbord, som passer i størrelsen. Og jeg tror heller ikke, hvis jeg bruger den ud med det kopbord, jeg kan få den så glat på siderne, som jeg gerne vil have den. Fordi den skal nemlig passe i en anden dims, som jeg skal have til at sidde her på toppen. Og måske kan det være, at jeg får tid til at lege lidt med det i morgen. Og kan lave sådan en lille overraskelse for Melanie på et eller andet tidspunkt, fordi at hvis det her det lykkes for mig, så tror jeg måske, at hun synes, at det kunne være sjovt at få den her tilbage ind på værelset igen. Hvis ellers det bliver smart nok. Så det er jo det.